Ja, vi vil lægge hårdt ud med Senior Awards. Og den første, vi starter med, det er årets undervurdering. Og de nominerede, de er Mette Lærke, Anders Stinesen og Miriam. Og vinderen er Anders Stinesen! Næste nominering er årets overskruer og tøffel. Og de nominerede til årets overskruer er Jeppe Vad, Mikkel Skov og Kasper K. Og til årets tøffel er det Ville Munk, Svane og Gustav. Og vinderne er Mikkel Skov og Rasmus Svane. Og den næste kåring, årets charmetrol. De nominerede er Junker, Drejer og Nora. Og vinderen er Rasmus Drejer. Årets komiker og årets grin. De nominerede til årets komikere er Terkel, Karbo og Jeppe Vad. Og årets grin er Freja og hende her, og så Åse. Og vinderne er Terkel og Josefine. Og den næste kåring, det er årets ædedok og årets dranker. De nominerede, de er Ray, Oliver Frø og Tømi. Og til årets dranker er det Nora, Frida og Stig. Og vinderne er Strøg og Nora.
nået vi til årets udlænding og snemand. Og de nominerede er Noah, Aki og Miriam. Til årets snemand er det Jeppe Vad, Danskvand og Dino. Og vinderne er Aki og Danskvand. Og så vil vi gerne kåre årets ginger. De nominerede er Søren Lund, Nikolaj Putten og Andreas Toft. Og vinderen er Andreas Tofte. Så er det årets kinderæg og Flamine. Og de nominerede til årets kinderæg er Anastasia, Tønder og Thea. Og årets blondine er Camilla, Josefine og Freja. Vinderne er Camilla Tønder og Josefine Harder. Så vil vi gerne kåre årets djævel. Og de nominerede er Thomas Bang, Putten og Karpen. Og vinderen er Karpen! Så er det årets crime. Og det nominerede det er Karlo, der så en lille svømmetur oppe i friluftsbadet. Og Elka. Jeg ved ikke godt, hvad de hedder. Og så hus F og hus E's slåskampe. Og vinderen er Maria Borg og Elka. Den næste kåring, det er årets Jeg kan ikke leve uden min kæreste. De nominerede er Lene Lykke, Emil Bum og Eline. Og vinderen er Eline. Så er der vores Rich Kid, og det nominerede er Christian Jacobsen,
som også går under navnet CJ. Så er der Skovlunderne og Hillingsø. Og vinderne er Skovlunderne. Så vil vi godt kåre årets snop og årets arrogante. De nominerede er Lea Rasmussen, Pernille Schue, Maja Høfner, og til årets arrogante Thomas Bang, Anna Schilling og Niels Kroos. Og vinderne er Lea Rasmussen og Anna Schilling. Så er det Jens. Så skifter vi lige for et øjeblik emne. Og det er for lige at afslutte endnu en ting i år. Det er jagtstarten. Det er faktisk løbefag. Og inden vi så lige kommer til resultatet, som nogen måske allerede kender, så vil jeg lige fra løbelærerne sige et kort ord om, hvad vi har haft. Vi har været super glade for. I tror det måske ikke. I hvert fald nogle af dem nok tror, det er mærkeligt, vi er glade for. Men faktisk så er I jo stået der torsdag efter torsdag efter torsdag i temmelig dårligt vejr, i meget koldt vejr, og givet den gas. Det kan godt være, at jeg har svært ved at føre i gang, men I har til stadighed præsteret. Og da vi løb i dag, der var der lige sådan en lille fornemmelse af, at det her det skulle være det skulle bare lige overstås. Men så sagde Søren P. et eller andet, og så skete der et eller andet. Der blev tændt nogle motorer, og faktisk så lykkedes det for 41 i dag. Det synes jeg, I kan give en anden hånd over. 41 i dag, det er faktisk den personlige bedste for året. Men der er kun 2 vinder. Der er en for pigerne, og der er en for drengene. Og for pigerne, der var det en ny års bedste, men det var også en ny sinerekord. Det er den hurtigste pigetid, der er løbet igennem mange år hernede, 14. Og hos pigerne blev 1921 og årets suveræn hurtigste pige, Emma Engel. Og til at flankere træneren og bedste pige, også med årets bedste og med ny sinerekord, men måske lidt underdog i dag. Men faktisk sådan en, der man skal bare sige Forrest Run, så løber han. Med 16:22 Christian Mogensen. Ja, super drenge og piger. Tak for i år. Skål.